Ja, så er vi på vej for TV-glade her, og jeg filmer lidt med min nye iPhone her, og receptionen ligger derinde, og har vi gården her, hvor der er plads til grill og dytten botten, og så er der tredje sal og stuen og første sal og sådan rundt og fuglekasse, og så her så står scooteren jo. Så den vil jeg til at smutte hjem af på her, med TV-glade klistermærke på fronten her og det hele. Yes. Og så er porten ud derovre, og så stopper vi videoen.